Altså først og fremmest så stod vi med den udfordring, at vi i 2008 ansatte ikke mindre end 2.000 medarbejdere til virksomheden her i Brande. Så vi havde en udfordring i at få folkene absorberet i virksomheden først og fremmest, men selvfølgelig også i samfundet her, og få dem integreret godt i Danmark, så de følte, at de var havnet det rigtige sted, både i den rigtige virksomhed, men også i det rigtige land. Og derfor var det jo nærmest en velsignelse, en åbenbaring, da så projektet gik i gang i 2008, hvor man tog startskud til etableringen af projektet Tiltrækning og Fastholdelse af udenlandsk arbejdskraft. Vi kan jo mærke det konkret i og med, at vi bliver aflastet, fordi det kan være enormt svært at dække alle ting professionelt og med en kvalitet, som vi kan stå indenfor, når der kommer så massivt et influx af udlændinge hertil. Og der har det været en kæmpe stor hjælp for os. Altså der har vi kunnet mærke omgående, at vi er blevet aflastet, i og med, at der har stået x antal boliger klar per den og den dato, hvor vi simpelthen bare kunne sende vores folk afsted og sige, her er et kontaktnummer, og så kører det bare derfra. Okay, I'm very lucky. Samarbejdet har været fantastisk med Erhvervsrådet. Altså vi har søsat rigtig mange gode skibe, som kommer hele området til gode, som ikke bare peger ind mod Siemens, men som peger mod alle de virksomheder, der ansætter udlændinge. Og der jo, som sagt, virksomhedsnetværket har de etableret, og så International Society. Og derudover så er vi i en kontinuerlig dialog, og det forventer jeg, at det fortsætter. Det har vi i hvert fald lavet en aftale om, at vi vil blive ved med at samarbejde bredt omkring mulige tiltag. Og det økonomiske, det må vi hjælpes af den opgave, det må vi løfte alle vi virksomheder, der ligger i området.